Okay, det er Simon manden, vi har lånt her. Han fik simpelthen 30-0. Nummer 24 i verden. Det var rimelig gangster. Rimelig gangster. Også et ret nice hold. Du vil gerne have en R9 her, kan man. Har du prime moment, Kaka? Har du købt ham? Jeg købte ham på det tidspunkt, da han kostede 6,5 mil. Så solgte jeg ham 5 timer efter, for jeg var bange for, at han ville falde. Så solgte jeg ham for 5,8 eller sådan noget. Så allerede der mistede jeg bare sådan en mil på ham med Texas. Men han er faktisk virkelig, virkelig god, Kaka. Gæt nok. Men Foot Birthday kortene, dem skal vi have fat i, gutter. Så vi fyrer bare ind til det. Williams, han er faktisk god. Han er faktisk god. Så er der selvfølgelig KDB, så er der Koulibaly. Han skulle også Rashford, ikke? Nej, det er ikke Rashford, sgu. Det er Pepe, der. Okay, vi kører. Jeg spiser lidt mams lams der. Starter lunt ud. Det må man altså sige, gutter. Det er rimelig sygt, det der. Det er en god start. Pepe, det er sygt kort. Men hvad får vi her? Kom nu, fungerer lidt hurtigt net. Kom så. Come on, man. Kom nu. Altså, jeg har trykket kryds, gutter. Jeg venter. Der kommer vi. Vi tager Rafa. Er det ikke Rafa, vi tager? Eller skal vi have ham her? Ham her, det var sygt nok kort. Vi tager ham her, sgu. Det er sin start. Vi går ind til Koulibaly her. Fraser. Faktisk også rimelig decent kort. Okay, så i KDB skal vi selvfølgelig stadig have. Rafa. Den sidste, KDB. Bum, bum. Ej, det er godt det her. Det tager lang tid, for det bygger stemmen op. Okay. Det gik ned ad bakke. Så det startede rigtig, rigtig godt ud. Jeg tænkte, det her, det bliver psyko playerpix. Men stadig decent. Samlet, vi fik Pepe, hvis man tænker på, hvor skralde playerpix man kan få. Men lad os flække ind til pakkerne. Det er åbenbart dem, du vil. Butikken er lukket. Nej, det er den ikke. Så åbn den. Nethandler, det må man stadig gerne i de her coronatider, gutter. Det er med at spamme butikken. Så lige pludselig så finder du genvej igennem. Okay, jeg prøver at gå ind og ud af Foot. Lad os prøve at se, om det virker. Det kan ikke passe, at IS server, de er sådan her hver evig eneste uge. Det bliver forkert at få noget. Det gør jeg, men jeg er bare ikke mega sulten. Jeg er ikke mega mæt, faktisk. Jeg bliver sådan lidt. Men det tør jeg ikke at sige højt. Vi så sådan lidt. Du kan bare selv lave mad i dag. Og det er rigtigt nok. Send damen ned efter det. Hvis jeg siger til damen, vil du gå ned i hans skyr, så eksploderer hun. Når hun lille mad. Det går ikke. Hvad sker der? Vi er igennem, gutter. Vi gjorde det. Jamen, jeg er klar, gutter. Det er jo kæmpe pakkeåbning i dag. Skud ud til Simon-manden for bare at være et beast til FIFA. Hver pakke kommer cirka til at tage 5 timer, men så er det godt, vi har masser af timer til rådighed. Okay. Flag og det hele. Ud over det hele. Ren fornøjelse. Oh nej. Det eneste, jeg vil, det er bare at åbne pakker i. Det kan det ikke være så svært. Kan det det? Jamen, vi går direkte videre til de sindssyge pakker. Vi bælter ikke op. Vi går direkte til de vilde pakker. Fordi vi får måske max lov til at åbne en pakke i timen. Og så skal det altså være en god pakke. Pinligt i, ja, det er skam pinligt i det her. Det er sådan her hver eneste uge. Come on, baby. 400k pakker liggende lige her. Kom så, baby. Come on, baby. Walk up. Det er ikke walk up. Endelig spiller. Jeg vil bare lige se den ene pære der går ud. Hvorfor går pæren ikke ud? Vi bliver nødt til at få en walkout, og så skal vi skal have en Foot Birthday. Nu går vi direkte ind til endnu 100 kapak. Kom. Så, come on baby, lad mig bare lige se en pære gå ud. Ja. Okay. Ja. Prøv lige. Er det virkelig sådan her, vi skal gøre? Okay, sidste 100 kopper. Kom nu, der skal være en Foot Birthday. 94 MVP, jeg ved du er der. Eller Rashford. Ja. Okay. Ja. Ja. Ja! 91, og Blaktski, og Mertens, og Hummels, og Dembélé, og Hamsik, og hold da op. Oh. Yeah, what are you doing? Det her, det er the shit, gutter. Det er et virkelig godt team of the week. Vi håber på en KDB. Så kan vi lige få et belgisk flag, kom nu. Største troll i verden. Jeg vil nærmest sige i Europa. Hvordan er det KDB? Det må de ikke gøre. Jeg blev snydt. Nej, jeg blev snydt. Jeg var sikker på, at det var bumse KDB. Jeg var bare sikker. Jeg var sådan, no way, vi lige pakker KDB. Og så kommer den bumse her. Som desværre er for langsom, og har for få skills og få weak foot, til at han kan koste boksen. 200k, det er stadig rigtig godt. Det er stadig godt i forhold til det, andre folk får. Men jeg blev trollet fra en KD to the A to the B to the A, B, C, D, E, F, G. Okay, Simon, jeg må godt lige prøve at åbne en pakke mere.
Ej, jeg tror lige, hvorfor skal de have de der farver, hvis det ikke er noget godt? Ja. Vi får det en. Vi får det en foot birthday spiller. Okay, hvad koster han? Gaetan. Koster han over 100k? What? Koster han så meget? Serverne, de flyver nu. Hold da op et hold, du har der, bror. Vi går hen til de gode pakker. Vi springer direkte ind til en 100k pakke. Please, lad mig pakke mig på. Jeg vil blive så glad. Det er ikke walkout. Jeg gider simpelthen ikke finde mig i det der. Det er ikke walkout. Walkout. Fossilen, kom. Talen. TB. Bonucci, eller hvad fanden du hedder? Næh. Elendig spiller, man. Jeg får ind i hovedet af Bonucci, man. Hvor du er dårlig. Come on, man. Vi kan godt lige pakke en foot birthday. Mere. En gang bort i en 100k pakke. Kom nu. Walkout, det kan vi tage. Brasilien, venstre bring. Det er Thiago. Det er sådan lidt bob med walkout, fordi ham der, han går ikke for så meget. Men det er en walkout, så kan man klage, kan man ikke klage. Det er sådan et meget stort dilemma, man altid har. Det er de bedste pakker i hele spillet. Og vi har søgt mulighed for at pakke en sindssyg foot birthday. Nu tager vi kørnen. Drysser vi lige. Husk at drysse, og så åbner vi med modsat ende. Den er god. Lozano! Golazo, Lozano! Jeg vil lige give en hånd til Lozano! Det er altså godt. Han må da gå for et eller andet untradeable. Det er stadig sygt, fordi at Lozano kan man jo bruge. Altså, han er jo en vanvittig god supersop. Altså, perfekt supersop. Kom nu. Eller en anden. Måske Christi. Eller Harry Kane måske. Harry to the ABC Kane. Fuldstændig vanvittig Kane. Velkommen til Kane. Det er decent. Er vi klar, gutter? The big pack. The biggest pack in the world. Kom nu med. Belgisk, kom. Belgisk. Havertz, så kan der kan ligge en 9-man i. Havertz, han er metakaj. Han kan, der kan så godt ligge en smuk en 9-gudan med ham. Er vi klar? Vi siger 3, vi siger 2, vi siger 1. Og så siger vi kryds på 100 par. Kom. Vi trænger os lige til en foot birthday mere, gutter. Foot birthday. Vi får ikke gang Walker. Men vi får. Tadic. Og det kan jeg ikke bruge til noget. Det kan vi ikke bruge til noget som helst. Er vi klar? Er vi klar til at flække pakken? Går igen. For 80. gang har vi lagt points ind. For 80.000. gang har vi lagt points ind på EA. Som vi ikke burde bruge en krone på. Men vi kan ikke lade være. Fordi vi lever af kongecoins content, hedder det. Der er det. Come on, baby. Kom nu. Det er en blå, men det kan jeg ikke bruge sådan noget. Kan jeg det? Kan jeg bruge det der til noget? Det er jo en sød Modric. Det er det jo. Det lille sød mand er han. Okay. Hej, bum bum. Det er ikke engang walkout. Det var penge, der bare rører. Jeg må ikke sige noget til nogen andre. Jeg må ikke sige noget til Sofie, at jeg spiller med penge på det her. Kan vi ikke selv? Det er ikke engang en walkout. I tre i streg. Det sidste pakke. Kom nu. Det er de bedste pakker i spillet. Og så får jeg sådan noget pis. Det ved jeg godt, hvad det betyder. Det er en ommer. Jeg skal have flere penge ind. Jeg skal have noget godt. Jeg kan ikke få mig selv til det. Jeg kan simpelthen ikke få mig selv til at lægge flere penge ind. Men jeg kan jo ikke åbne 4 pakker i streg uden at walk out. Jeg kan jo ikke gå i seng sådan her. Jeg kan jo ikke sove. Åben for coins. Skal vi være iskold? Vi prøver. Dummeste jeg nogensinde har gjort. Hvad laver jeg? Jeg får ikke engang en walkout. 83! Så skal vi nødt til at åbne en med. Kom. Det er det sidste 150 pakke, jeg nogensinde kommer til at åbne i hele mit liv. Jamen, jeg kan ikke bruge blå farve, når det ikke er Team of the Year for helvede.
Italien, se en Verratti op i numsen med ham. Det var lige 250 kroner. Det var vel det for nogensinde det her. Det sluttede her, altså.